Ja, jeg skal også redigere det lidt, mand. Jeg regner med at sætte det sammen med det andet kort, jeg fik her. Var det i dag eller i går? Du kan bare lave en montage. Ja, sådan en lille, altså, så var jeg bare tager sådan en jeg tror jeg har... Du må gerne tage det klip med. Ja, så putter jeg bare musik over, så musikken passer, så leger jeg bare lidt med det. Så putte klippet med næbler, de virker altid. Nibler. Nu må det kraftedeme holde op. I min fucking demo i går, i den ene af dem, Andreas. Der popper du op, hvor et bærer det snowplane Counter-Strike Offensive, mand. For helvede.